Dag og velkommen til. Som ufaglært fotograf, så har jeg gennem tiden, de sidste mange år, deltaget på, jeg ved ikke hvor mange workshops, der går ud på for den her til at fungere, sammen med den her trådløs på kamera, eller whatever, og så kunne lave nogle gode billeder. Og jeg har set nok så meget video, læst nok så mange bøger, det hele der drejer sig mere eller mindre om sådan to ting her, nogle reflekser, hvordan man tager modelbilleder, billeder af folk og mennesker og bygger baggrunden op og sådan noget. Og det har sådan set for sin vis været en god måde at lære en masse ting på. Jeg har været så privilegeret og kendt rigtig mange fotografer, der var rigtig meget dygtigere end mig, som jeg kunne læne mig op af og fået rigtig meget hjælp gennem tiden. Men hvad det hedder, jeg synes generelt, har jeg synes, der manglede et eller andet. Noget viden om noget. Al det her teknik, det er skide fedt at kunne. Det skal man kunne, og man skal... Ja, man skal kunne det, det vil jeg sige. For ellers så spilder man sin og en masse andre menneskers tid. Men en ting, der er lige så vigtig, det er billedkomposition. Og jeg har haft lidt svært ved at finde noget materiale, noget god materiale om billedkomposition. Men det har jeg fundet nu. Det drejer sig om den her bog af Rudi Hass, der hedder Se Her. Jeg vil lige hurtigt forklare, hvad den går ud på. Det er billedkomposition i sin bedste forstand. Den er selvfølgelig møntet på fotografer for Rudi Hass. Han er selv underviser. Han underviser på, tror det, Medieskolen i Viborg, hvis jeg ikke husker mig galt. Hvor der, ja, der uddanner de også rigtig dygtige fotografer fra. Så. Han har lavet den her bog her på knap 500 sider. Den koster ca. 850 kroner. Plus minus, afhængig om du kører den på net, eller om du kører med Gøkker, hvor du kan købe bogen. Den her bog her, den beskriver alt, jeg overhovedet har kunne forvente og har lyst til at vide om billedkomposition. Det er ikke et spørgsmål om, hvordan man tager et nødvendigvis et godt portrætbillede af. Det er der så mange andre bøger, der fortæller. Den fortæller, hvordan man skal bygge billedet op, hvordan man skal bygge elementerne op, så billedet bliver det, man vil kalde tidsløst. Det vil sige, det kan holde lang tid. Det vil sige, hvis jeg tager et billede nu, baseret på den viden, jeg har fået fra den her bog indtil videre, så vil det forhåbentlig være lige så interessant om 100 år, og ikke bare i dag og i morgen, fordi der har været en eller anden event eller en eller anden begivenhed, der gør, det interessant. Bogen, for at lige åbne op. Jeg vil sige, jeg er ikke helt færdig med den endnu. Den tager noget tid, for der er mange sider. Den er godt illustreret, og det er med alt fra fotografier til, hvad den hedder, til maling, til malerier. Der er selvfølgelig flest fotografier, for det er en fotobog. Den tager, ifølge Rudi Hass her, så tager den udgangspunkt i en bog, han fandt, jeg tror det var 2006, og en anden fotograf, en amerikansk fotograf fra 1930. Der blev han så inspireret, at jeg læste en bog af den fotograf, at han begyndte at gå på jagt efter de andre bøger, han havde skrevet, for han har åbenbart skrevet en del. Men det er ikke noget, man kan få fat i mere. Så Rudi Hass, han har været så venlig at sætte sig ned og så skrive en bog, og så bringe den op i tiden, kan man sige, fra 30'erne til nu. Der er gået mange år, ikke? Og der er sket mange ting. Og fotoet er blevet sådan lidt mere almandsagtigt, frem for de udvalgte få. Det, jeg har læst i den her bog indtil videre, det har gjort meget for mig. Hvad jeg gerne sige, hvad skulle man gerne kunne sige. Det har dækket behov, jeg har haft for at vide noget om nogle ting, som jeg ikke vidste noget om i forvejen. Den henvender sig selvfølgelig primært til fotografer, men tegner du eller maler du, så er jeg ret sikker på, at det er også en bog, der er noget for dig. Som sagt, den er illustreret med rigtig mange gode billeder. Jeg er måske lidt ærgerlig over, at den ikke er digital, at den kun kan få som sådan en mobbedreng, især fordi den er så dyr. Jeg kunne godt have tænkt mig, at jeg kunne få den digitalt. Jeg kunne måske godt finde på at købe den her og stille den på hylden alligevel, det er en anden sag. Men jeg kunne godt tænke mig, at den var digital, fordi jeg synes, der er meget spildplads. Jeg kan sige, det er en standard spalte, det her. Og det er som man efter gode forskrifter, der skal spalterne ikke være bredere. Men det betyder så også, at der er meget luft i bogen. Og det er sådan en bog, som jeg ellers jeg godt vil have med mig. Fordi jeg har ikke tid til at sætte mig ned og læse en bog her. Jeg vil gerne fortælle mig selv, at jeg ikke har. Så det er noget, jeg sidder og læser. Når jeg har en halv time, eller en time, eller kører med tog, eller er passager, en bil på vej ud til landet, så kan jeg godt finde på at sætte mig ned og læse den her. Og der er den her bare lidt uhændig ret rundt med. Men når det så er sagt, så lige for at gøre en lang historie kort, så er jeg meget imponeret over den her bog her. Og jeg glæder mig til at blive færdig med den, og jeg håber bare, at jeg bliver endnu klogere, når jeg sidder og læser den. Jeg har allerede anbefalet den til et par andre fotografer. Og jeg synes, vi bruger så mange penge på udstyr,
på workshops, på videoer, på bøger, alt muligt andet. Jeg vil næsten sige, gå så langt som at sige, inden du går og køber noget udstyr næste gang, eller deltager på en anden workshop, så køb den her bog og læs den først. Det er en bog, du kan have, i mine øjne, have med dig rigtig mange år endnu. Og den fortæller dig rigtig mange ting, som man ikke ellers normalt ser og hører fra andre fotografer, fordi det bliver meget udstyrsmindet. Det bliver meget, hvordan får man lige lyset til at falde ordentligt, hvordan får man lige trigget lyset ordentligt, og hvordan bruger man en reflektor og sådan noget. Det forklarer den selvfølgelig også lidt om her, hvordan lyset skal fungere. Det er slet ikke det. Men alt, man ser rundt omkring på nettet, det har det med at blive meget rigtig, rigtig udstyrsmindet. Det synes jeg ikke, den her. Jeg synes, den her, den fortæller rigtig godt om, hvordan man bygger billeder op, og man får det til at være tidssvarende, hvordan man får til at fange folk. Der er rigtig meget om psykologi, og der er, ja, han går jo lang tid, nu fnøs jeg lidt, det var ikke for at fnys. Han bruger lang tid på at fortælle om, hvordan øjet opfatter, hvordan øjet virker. Og det virker sådan en lille smule, når man sidder og læser, og tænker, det var også nødvendigt. Ja, det er det faktisk, men det forklarer bogen også godt. Som sagt, den her bog, Rudi Hast, der se her, den vil jeg helt klart anbefale, og den kan købes hos Gøkker. Og så kan den købes på en eller to webshops. Og der er en lille prisforskel på omkring 100 kroner, tror jeg nok. Jeg må ikke hænge mig helt op på det. Men den her bog, en prisklasse omkring 850 kroner. Jeg vil ikke sige, at det er et fund for pengene, men jeg vil sige, at det er det bedste materiale, jeg har set om billedkomposition længe. Det kan godt være, at jeg leder de forkerte steder, men det er nogle gange det, jeg har set. Så. Men det var alt det, jeg havde at sige. Se her, Rudi Hast. Overvej, om det ikke er det næste bog, du skal ud og købe. Det næste fotoudstyr, du skal ud og købe. For det får helt klart mine anbefalinger med her på vejen. Tak for i dag.